Velkommen til webinar om kreative øvelser i I.Ø. Jeg hedder Rikke Hauge og er projektleder på Forlaget Søstegn og har i dag fornøjelsen af at byde velkommen til Allan Beisgaard, som skal øh, guide os rundt i øh, sin nye udgivelse Kreative Øvelser i I.Ø. Øh, super kort så er Allan øh, underviser ved Aalborg Handelsskole og underviser i fagene Historie, øh, Samfundsfag og I.Ø. Og, øh, Ja. Yeah. Velkommen til, Allan. Tusind tak, Rikke. Øhm, I dag der vil jeg sådan komme med en kort præsentation af min e-bog, og hvilke tanker, der ligger til grund for e-bogen. Og her vil der nok også være en, en, øh, nogle refleksioner over, hvorfor jeg både laver en bog med kreative øvelser, og fagfaglige øvelser, og det vi kalder Ready, Set, Go-opgaver. Det allerførste spørgsmål, der sådan måske dukker op til overfladen, det er jo, hvorfor vælger man at lave en kreativ bog i international økonomi, når vi har et rigtig godt og fantastisk udgangspunkt i Henriks bog? Øhm, mit svar det baserer sig sådan lidt på, at jeg har kigget på nogle elevevalueringer igennem de sidste ni år, og måske selv lidt har savnet at aktivere eleverne lidt på en anden måde. Og det leder så videre til, at jeg har forsøgt at lave en bog, som til dels træner emneområderne i EU i form af begreber og teori osv., men også prøver at få eleverne ud af klasselokalet. Så det er det, det, der sådan dækker over det kreative aspekt. Men så er der jo så også øh, en masse idéer omkring, hvordan man sørger for at holde det fagfagligt, så at man ikke oplever det går op i hat og briller. Til at gøre det, så øh, er der jo i bogen lavet øh, kort videoer af et minut til underviseren, som kort forklarer, hvordan opgaverne fungerer, mens der også er et lærertip, som didaktiserer og stilasserer, hvad du som underviser skal være opmærksom på, eller hvordan du kan gribe opgaven an, og hvilke variationer over opgaven, som du kan lave. Det har sådan set været øh, mit udgangspunkt, at det er fordi eleverne til tider godt kan have behov for at komme op af stolene. I den tid, vi lever i i dag, har vi jo at gøre med en elevtype, som er markant anderledes end for 10 år siden, og der stilles jo også nye krav til os hele tiden. Så jeg har prøvet på at gribe den bold og måske også lidt at gøre jeres arbejde i nogle faser og på nogle tidspunkter, hvor man godt kan være presset, men måske også prøve at tage lidt ind i, hvordan vi får fat i elevernes motivation hos især drengene og til dels også pigerne. Øhm, bogen den understøtter jo Henriks nuværende bog øh, i forhold til kernestof, emneområder og begreber. Det er ikke tænkt som en teoribog, det er mere tænkt som en øvelsesbog, hvor at jeg selvfølgelig har et ben, der hedder fagfaglige opgaver. Og det kommer jeg nok også til at vende tilbage til, men det handler jo primært om, at, at i fagfaglige opgaver, både for nye undervisere og for gavede undervisere igennem tiden, så har jeg i hvert fald personligt oplevet, at det nogle gange kan være svært at vide, hvad der forventes i forhold til en makroøkonomisk landeanalyse, eller hvad skal jeg være opmærksom på i forsyningsbalancen. Så sådan nogle typer opgaver er der også i bogen. Så nu jeg prøve at tale lidt om bogen, der er delt op i tre dele, som er, øh, jeg prøver også at køre det med, mens vi gør det, men vi har jo Væk fra tavlen-opgaver, som er de kreative øvelser, og vi har Ready, Set, Go-opgaverne, og vi har de fagfaglige opgaver. Væk fra tavlen-opgaver, de er jo øh, ting sådan som elevaktivering, hvor at jeg har haft til hensigt, at jeg gerne vil træne begreber, teori og emneområder på en øh, anden måde. Det, der har været udfordring her, det er jo selvfølgelig, at man også skal reflektere over, om man har A- eller B-niveau elever. Så der er både længere øvelser, som måske henvender sig til A-niveau, og der er også nogle andre typer øvelser, der henvender sig til B-niveau. Det, jeg har forsøgt at gøre med min bog, det er at gøre det tydeligt i lærer i mange af opgaverne eller i opgavebeskrivelsen, hvordan man kan gøre det på A- og B-niveau, også med tidsangivelser. Og det er jo også vigtigt at pointere, at jeg har jo ikke kunnet teste alle 100 sider i min bog på mine elever. Jeg har testet mange af opgaverne, og der er også nogle af opgaverne, hvor jeg har nogle gode tanker. Så der kan selvfølgelig være nogle ting, hvor man kan gøre det anderledes. Så jeg har prøvet at få en del af mig selv ind i opgaven. Den her nordjyske 39-årige mand, som taler på en bestemt måde til eleverne, det har jeg prøvet at få ind i en del af opgaverne. Og her kunne jeg jo godt tænke mig lidt senere i dag at få indblik i, hvad I synes om den form for opgaver, hvor man har et eller andet fiktivt hit hitsau bureau der øh, drager ud i verden og opsnuser informationer på et hvertus Chicago eller på anden måde øh, forholder sig til noget. Så det er sådan set den kreative indgangsvinkel i forhold til HITSAO-opgaverne, som vi har herunder væk under tavlen. For eksempel med hitsau har brug for din hjælp har jeg forsøgt at stilisere en opgave, hvor at eleverne skal udforme enten en podcast eller en finanspolitisk artikel, som igen henvender sig til vores bog i ved at træne finanspolitikken i, i sit udspil. Der er også andre opgaver, der ikke er helt kørt ned på cases, som er mere åbne for fortolkning. For eksempel har vi Max og Monopolet, som er tænkt som et dilemmaspil, som på en eller anden måde skal træne elevernes mundtlige kompetencer i Max og Monopolet med dilemmaer, der har vi tænkt på, at det kunne være rigtig sjovt at se, om man ikke kunne opstille dilemmaer, hvor en, et panel af eksperter, lidt af masser Monopolet eller masser af holdet, Monopolet, skal forholde sig til noget og komme med forskellige bud. Det er et eksempel på en opgave, hvor der ikke er decideret givet cases, men hvor der i fremtiden vil fremlægge eller vil forelægge nogle cases. Det kunne for eksempel være den her debat, vi har lige nu om, hvordan kan det være, at, øh, der ikke skal ske en stigning i SU'en og pensionen, mens at den, de private og de andre offentlige ansatte oplever en lønstigning. Det kunne jo være et dilemma. Og så har jeg også lavet nogle forskellige øvelser til at træne det her med årsagssammenhæng og kausale forklaringer. Det, der har været tænkt her med, med, den opgave, der hedder flowcharts, det har især været, at, jeg, at det, der kan være svært for eleverne, det er, at før du kan gå i dybden opgaver, så er der også nødt til at have en forståelse for de årsagsforklaringer og kausale sammenhæng, som kan gøre sig gældende i ø. Så en opgave som flowchart med visualisering af sammenhæng, jamen der, der er tanken, at man på baggrund af en artikel, som underviseren har fundet, faktisk skal træne den her emne til at omsætte begreber til årsagsforklaringer. Altså identificere, undersøge begreber og kan gå i dybden med dem. Og her lægger der jo også til undervisningen noget, som jeg selv gør meget brug af, blandt andet at vi har sat øvelse 2 ind øh, med konsekvenser, hvor man kan skrive ind, hvordan de her årsags er. Og der ligger faktisk også i opgaven nogle mulige eksempler med, hvordan en lempelig finanspolitik for eksempel påvirker på kort og lang sigt. Og det er jo for at give eleverne mulighederne for at træne noget af det mest basale i EU, som er noget af det sværeste også. At man på baggrund af det økonomiske kredsløb og de samfundsøkonomiske mål kan sætte ting sammen. Så der er altså også sådan nogle opgaver. Så kan man sige, at der er noget, der i EU måske sådan bliver lidt overset, eller som måske med henvender sig til samfundsfag, men som jeg synes er interessant. Og det kan også være, at I gør. Og det er for eksempel velfærdsmodeller. Øh, de europæiske arbejdsmarkeder, det amerikanske arbejdsmarked og det danske arbejdsmarked er forskellige. <coughs> og det er velfærdsmodellerne også, og hvordan vores samfund er indordnet. Og derfor har jeg med for eksempel velfærdsmodeller, rejsen går til Tyskland, USA eller Danmark, forsøgt at lave en opgave, hvor man på baggrund af en redegørelse af velfærdsmodellen, faktisk skal ud og indsamle kritik af velfærdsmodellen. Man skal på den ene side forsøge først og fremmest at sælge velfærdsmodellen igennem en pitch, i bogen, der vil I opleve, at når jeg bruger ordet pitch, så det, jeg i realiteten mener, det er sådan set, at, øh, at man laver en salgstale. Så der har jeg forsøgt at stille en opgave, der baserer sig på en forklaring af modellen, en salgstale af modellen, indsamling af kvalitative data, der forholder sig kritisk til modellen, og så er tanken, at opgaven i sin sidste del skal munde mon ud i en video. Så det vil jeg altså sige, at man har en video i en video, fordi at du igennem de her fem punkter laver en salgstale, som på en eller anden måde henvender sig øh, til et publikum. Og det, der har været tanken med den her, jamen det har jo været, at man øh, får trænet velfærdsmodellen, men også kan sætte den i parallel i forhold til andre lande, og måske øh, også i forhold til arbejdsmarkedet, og så arbejde videre derfra. Og så kommer vi jo nok ikke ud om noget af det, som øh, der er på beding. Og vi kan jo vælge at gribe bolden, eller vi kan vælge at stå uforstående hen og vente med at komme med svar, som undervisningsministeriet de gør lige nu på, hvad fanden, undskyld, jeg bruger et banord her, hvad delen gør vi med øh, AI og det, at de er kommet. I bogen vil der allerede være en opgave, der forsøger at, at træne det her med AI, og hvordan vi forholder os kritiske til det, og sætter det op i forhold til vores nuværende begreber og teori inden for kernestoffet i Henriks bøger og der vil tiden også komme flere opgaver, som jeg vender tilbage i. Her har vi blandt andet AI-chatrobotter, hvor at eleverne skal undersøge og prøve at forholde sig til, hvad er det egentlig, vi kan bruge ChatGPT til, eller bruge BingChat til, eller andre AI-robotter, som kan lave sprogmodeller og gøre svar til os. Min erfaring med sådan en type opgaver, det er, at vi træner eleverne i at være kritiske i forhold til den information og den data, de indsamler. Så i stedet for, at vi frygter det, som vi selvfølgelig gør i skriftlige opgaver, så træn dem i at være kritiske. Og det er det, der er formålet med sådan en opgave som AI-chatrobotten. I opgaven der kommer vi til at, at indsamle data og undersøge, om de stemmer overens med det, vi har lært i vores internationale økonomi B og A-bøger. Og på den måde finder vi også ud af, hvad vi kan bruge dem til. Jeg har lavet to opgaver mere, som jeg vender tilbage til. Dem vil jeg ikke snakke så meget om nu. Det næste, jeg sådan gerne vil prøve at tale lidt om, det er sådan set de her ud-i-byen-opgaver. De er meget nede at tale, og det, altså de her ud-i-byen-opgaver, de er primært nede at tale om deciderede specifikke emneområder i I.Ø. Jeg forestiller mig, at man kunne gøre det med alle mulige emner i vores B- og A-bøger. I de opgaver, jeg har lavet, der er der for eksempel inflationens påvirkning på samfundet, hvor at øh, vi skal ud og undersøge, hvordan inflationen den har påvirket vores lokalsamfund. Og øh, baseret på mine egne erfaringer med den her type opgaver, så er det noget eleverne, de rigtig godt kan lide, fordi at de kommer ud i praksis og anvender deres forståelse for typer af inflation, inflationens påvirkning på det økonomiske kredsløb, og, for, og man kan også bruge det lokalsamfund, som der er omkring en hvis man ikke har mulighed for at komme ud i samfundet, så vil der også være forskellige levetyper, som synes, at den her type opgaver er skræmmende i sig selv. Og derfor har jeg faktisk i opgaverne også tilføjet muligheden for, at man kan spørge i skolens kantine, skolens ledelse eller på kontorerne. Det vigtigste med de her ude i byen opgaver, det er sådan set at, øh, at være opmærksom på, at det, det kan et eller andet. Det kan et eller andet at få eleverne ud af klasserummet og få dem ud og undersøge ting, hvor de selv står på mål for den indsamling af kvalitative data, som de foretager, og på den måde også omsætter det i praksis. Og dem regner jeg også med, at der kommer flere typer af opgaver med i fremtiden. Inflation er jo så nærliggende på grund af coronakrisen, forsyningskrisen, Rusland-Ukraine-konflikten, at det er noget, man virkelig godt kan bruge til noget. Gå ned på det lokale pizzeria, spørg, hvorfor er prisen på pizza sat op med 4 kroner, og få en snak om, har han haft svært ved at indkøbe de ting, han materialer, han har skulle bruge for at kunne lave en pizza, eller gå over i genbrugsforretningen og spørge, hvis man har en tese om, at dyre priser er et problem for husholdningerne, fordi deres købekraft er faldet, jamen så kan det være, at man kan gå ind i en genbrugsforretning og spørge, om de har oplevet større øh, vækst i antallet af personer, der besøger genbrugsforretningen. Så på den måde kan man altså træne og gøre brug af det lokale samfund, vi har omkring os, til at blive klogere på den teori, som vi arbejder med. Det kan man også i testopgaver og øvelsesopgaver, som også fungerer rigtig godt. Men min tanke er i hvert fald, at det kan noget for eleverne, og det har også presset mig selv ud i at undervise på en anden måde i de tilfælde, hvor jeg gør brug af det. Af andre ude i byen opgaver har vi Danmark og ulighed, og jeg taler jo et lidt sjovt sprog, det er lidt danglish en gang imellem, hvor vi nogle, kaster nogle engelske begreber ind i samtalen, og øh, der er det jo også interessant det her med, at man kan komme ud og, altså ulighed i Danmark, har vi overhovedet ulighed i Danmark? Genikoefficienten stiger. Vi kan måle det på de 10 procent rigeste over for de fattigste osv. Men det kan altså også noget at komme ud og tage billeder af ulighed. Det kan være imellem køn, det kan være imellem forskellige brancher på arbejdsmarkedet, det kan være imellem rig og fattig. Så her er altså også en opgave, der forsøger at aktivere eleverne til at komme ud af klasserummet. De her opgaver er jo ment som nogle opgaver, man gerne skulle kunne køre i ens undervisning, uden at forvente, at det skal lede til en decideret stor fremlæggelse. Men det er også vigtigt at være opmærksom på, at det altid er godt for eleverne, når de arbejder med noget, at føle, at der er et eller andet produkt, som skal afleveres. Så i de fleste af de opgaver, jeg laver, der vil der altså også være en eller anden form for fremlæggelse på klasse over for andre, eller især at gøre brug af podcast, også fordi det kan noget i forhold til elevtid på A-niveau. Nu vil jeg gerne prøve at gå videre til den sidste ud i byen opgave, som er meget specifik. Og øh, ja, fagligt set, der vil man måske kan sige, at øh, jamen, altså, det her med absolut fattigdom, hvor man lever for under 2,15 dollars om dagen, eller cirka 15 kroner, hvad er pointen med sådan en opgave? I en husholdning i et øh, fattigt uland, der er vi jo godt klar over, at der i forhold til ens disponible indkomst, også er andre variable og faste udgifter, ud over for eksempel mad. Men det jeg godt kan lide ved den her opgave, som har fungeret for mig i min praksis, det har været det her med at få dem til at erfare at hvis man bruger 15 kroner på mad og bare på et kalorieindtag, så når man slet ikke i øvelsen og bliver opmærksom på hvilke andre faste og variable omkostninger der kan være, og det ender faktisk med at man får måske en aha-oplevelse. Det er også pointeret i lærertippet. Så det betyder altså at når eleverne har lavet de her indkøb og finder ud af, når Jamen, jeg, har været, jeg har været ude og købe havregryn for 15 kroner, og se hvor dygtig jeg er, og hvad jeg har fået indsamlet. Så, så vil det, det kritiske spørgsmål for underviseren det være, måske være, Nå, skal vi sidde i mørke? Skal vi ikke have vasket tøj? Skal vi øh, ikke have noget strøm? Skal vi øh, ikke have noget, nogle andre ting? Så sådan en opgave kan også give dem sådan en forståelse af, at på trods af, at det teoretisk set ikke er helt rigtigt, så ligger der altså også noget i det her med at prøve at komme ud og handle nogle varer ind. God. Jeg har lavet en opgave, også til øh, intro til økonomisk kredsløb, og øh, det er en af de opgaver, som jeg måske selv har forventet, at der kan være en øh, tanke om, at nogle undervisere øh, lige skal forstå øh, ideen i, hvad er det, vi kan med det økonomiske kredsløb. Det kan være rigtigt nok, at vi kun ser det økonomiske kredsløb som noget, der, ligger til, der danner fundament for vores øvrige forståelse i på A- og B-niveau, men det økonomiske kredsløb kan faktisk også i visse tilfælde bruges som en visualisering af de årsagsforklaringer og de kausale sammenhænge, som der er i nogle situationer. Jeg har haft elever, der har lavet eksamensprojekt om det her, som har brugt det økonomiske kredsløb som deres analyseobjekt til at visualisere og identificere og undersøge, hvilke problemer der var i britisk økonomi op til Brexit. Og det, det gjorde for dem, det var, at de var i stand til at, at få et øjebliksbillede af, hvordan forskellige dele af den britiske økonomi var påvirket, og på den måde fungerede opgaven til dem til at være hele omdrejningspunktet for deres analyse. Godt. Og nu kommer der en af de punkter, som Adam Holm på det, han vil sige, at det er jo historie, og det er jo ikke IØ. Og det lægger jo nok også op til lidt min historiemæssige baggrund som historielærer. Da jeg skulle lave den her bog, sad jeg og tænkte med, er det farligt i økonomi, hvor vi ikke kan spå om fremtiden og lave en bog, som faktisk også prøver på at opstille fiktive scenarier. Min tanke omkring øh, kontrafaktisk økonomi, det har nemlig været at opstille nogle scenarier, som stadigvæk træner emneområder, kernestof og årsagsforklaringer og kausale I kontrafaktisk historie benytter vi os af nogle forskellige cases, som for eksempel kan være Storbritanniens økonomi, hvordan den nu har udviklet sig eller kunne udvikle sig, hvordan man i Grækenland kunne have forladt EU. Nu, det har jo gået rigtig skidt under eurokrisen i Grækenland, men nu er de ved, og på baggrund af besparelser, at have oppet sig igen og er ved at få styr på deres økonomi. Så hvad nu hvis Grækenland havde forladt EU? Hvad er det så for nogle økonomiske muligheder, det giver landet i forhold til finanspolitik og pengepolitik og valutapolitik? Så de her fiktive scenarier har altså til hensigt, og, og igen, det har meget af bogen, at træne kernestoffet i forhold til at anvende det i praksis. Og så er der i visse situationer, hvor man også kan bruge det som omlagt skriftlighed. Der kommer flere fiktive cases med tiden, men det har det er sådan set øh, udgangspunktet. Og jeg kunne egentlig også godt tænke mig senere at høre lidt feedback på jer, hvordan I, øh, om I har arbejdet med dem, eller om I kan se ideen i dem. Jeg vil gerne gå videre til noget, der vender tilbage til de her velfærdsmodeller. Jeg er meget fokuseret på skriftligheden i I.Ø., men måske også lige så meget fokuseret på, at på trods af, at der skal være et skriftligt produkt, så er det også vigtigt, at der er noget mundtlighed. Og noget, man i hvert fald godt kan glemme på B-niveau, det er, at det er sjovt, at det skriftlige, at, den, at eksamensprojektet på international økonomi B-niveau, der kan der godt forelægge et skriftligt produkt i forhold til en synopsis, eller i visse tilfælde en rapport, som nogen skriver før synopsen. Så derfor giver det god mening, at vi også træner en skriftlighed og mundtligheden, fordi det er jo det hele vores arbejde går ud på, det er at forberede og klage eleverne på til eksamen. Og det er faktisk det, jeg tænker, vi kan med i ørerne sule. Var der ved, så kunne vi have kaldt det løverne sule. Løverne sule har til hensigt at tage udgangspunkt i, at eleverne skal pitche en eller anden situation, en eller anden problemstilling, en makroøkonomisk situation over for et panel. Det her panel her, det kommer så til at bestå af forskellige eksperter inden for forskellige økonomiske politikker. Det kunne være en finansminister, øh, det kunne være en ekspert i finanspolitik, en person, der arbejder i Nationalbanken, som har styr på pengepol pengepolitikken, eller en person fra Beskæftigelsesministeriet. Så tanken med i Sule er, at man skal opstille en makroøkonomisk situation, komme med årsager og forklare den her udvikling, der har været, og komme med mindst to løsningsforslag. Og her kan eleven vælge at henvende sig til en af panelets deltagere. Som I nok kender fra løverne sule, så er der jo på forhånd nogle øh, entreprenører i iværksættere, som godt ved, hvem de vil have som den person, de vælger af panelet. Og det, der er fantastisk ved det her, det er jo, at baseret på det her, så kan de vælger at henvende sig til en finansminister, en person fra Nationalbanken, og prøve at sælge forslaget om, hvad der skal gøres. Jeg går lidt videre nu til noget, der lægger øh, lidt mere. Altså det, det, her, det er nok det, jeg vil kalde for øh, de ting, der er meget anderledes end, hvad man normalt vil gøre i EU, og det er jobansøgninger og TikTok-challenges. Jobansøgninger skal ses som, at jeg har lavet to jobopslag, hvor at en elev skal søge job ved Finansministeriet. Her skal man optage en kort video og give et eksempel på, hvordan man kan løse nogle konjunkturmæssige udfordringer ved hjælp af finanspolitik, og altså prøve at sælge sig selv til en position i, til en studerende eller en deltidsansættelse i Finansministeriet. Sådan en opgave er lidt anderledes, og man kan også lave det som omlagt skriftlighed. Men det, der er tanken med det, det er, at vi får trænet mundtlighed, vi får trænet begreberne og teori i praksis. Det samme gør sig gældende med jobansøgningen til Nationalbanken, som også forsøger at træne pengepolitikken og valutapolitikken, mest pengepolitikken, i praksis igennem den mundlighed, som eleverne har. Så på den måde ligger der altså nogle nye typer af opgaver, som prøver på at få eleverne til at arbejde med emneområderne og kernestof på en anden måde. Og så kommer vi jo ikke udenom, at sociale medier de fylder meget i de unges hoveder i den verden, vi lever i i dag. Og derfor har jeg også forsøgt at lave nogle iø-challenges. Det vil altså sige øh, nogle international økonomi-udfordringer baseret på nogle TikTok-challenges. For mig personligt som underviser er det nogle af de her typer opgaver, hvor jeg har taget en dyb indånding og har lavet mig inspirere af, hvad eleverne de har foreslået og hvad, hvad der kunne være der kunne fungere for dem. Det er altså opgaver, som på den ene eller anden måde arbejder med kernestoffet, men hvor man også prøver at få det komiske og sjove aspekt ind i undervisningen. Der er for eksempel, at man kan lave en sang til Iø, hvor at man skal svare på en anden sang eller lignende. Og så er der det her med at sætte filter på sin Snapchat eller på noget andet og undgå at grine, mens man forklarer noget. Det kan både være useriøst og seriøst. En tidligere populær TikTok-trend var også det her med, hvor ofte tænker du på romeriet, hvor man gik hen og spurgte en tilfældig person på gaden, typisk mænd, hvor ofte tænker du på romeriet? Og så tænkte jeg faktisk, hvor ofte tænker du på det økonomiske kredsløb eller noget andet? Og jeg tror, man bliver lidt overrasket, når man sender sine elever ud, og en anden års elev kommer tilbage med en tredje der har i på A niveau og så har været ude og spørge, kan du prøve for, hvor ofte tænker du på det økonomiske kredsløb? Og så jeg ved egentlig ikke, hvad det økonomiske kredsløb er, eller jeg kan ikke lige huske det, eller forsyningsbalancen. Så på den måde får vi også sat gang i den her dialog med andre studerende på vores skole, kommer ud af klasselokalet og finder ud af, hvor ofte tænker de egentlig på IØ. Tak. Jeg går videre til Hitsav. Jeg ved ikke, om jeg er for specifik i min gennemgang. Det må I sige til derude i chatten, hvis I synes, jeg er. Jeg prøver sådan på at forklare, hvordan jeg har tænkt de her opgaver. Vi er kommet til det her Lille ved Vertus over i Chicago, hvor at uh, igen selvfølgelig har på en eller anden måde bevæget sig ind i, uh, i jeg ved ikke hvad de laver i Chicago, men de sidder i hvert fald en journalist herinde der afdækker hvad der sker imellem to folk fra den amerikanske regering og Nationalbank. Tankerne med opgaven er at prøve på at få eleverne til at blive fanget af en lidt sjovere, uh, en lidt, hvad skal man sige, en lidt anderledes måde at henvende sig til eleverne på. Fagligt set vil der igen blive udgangspunkt i nogle nøgletal, og noget, som eleverne skal forholde sig til, fordi de arbejder på det her HITSAV, som så ender ud i et produkt. Jeg kunne egentlig godt tænke mig uh, her lidt senere at høre, hvad jeres, uh, hvis I har brugt nogle af opgaverne, eller hvordan I ser, de kunne fungere, eller om der er noget, I ser som udfordring i forhold til det her, så må I gerne lige markere i, uh, i chatten. HITSAV-opgaverne er 100% uh, ting som opgaver, hvor man ikke skal ud og hente artikler, men hvor man direkte kan arbejde med det, man har brugt i kernestoffet fra iab bogen og så hoppe over i de her opgaver og træne dem med henblik på at blive klogere på teorien i praksis. Eller det kan være, du lige skal sige lidt om, om øh, grøn-gul-rød øh, opgaverne. Ja. I nogle opgaver der vil der være tre trin. Jeg har også prøvet på at tale ind i, at der skal være behov for, at man kan differentiere opgaverne efter hvad elevernes faglige egenskaber er. Derfor vil der i nogle opgaver være et grønt, gult og rødt trin, hvor eleverne i nogle opgaver kan vælge kun at lave den grønne opgave, andre elever kan vælge at arbejde på baggrund af den grønne opgave arbejde videre med en gul opgave og en tredje, de helt dygtige elever, eller dem I anser som værende dygtige, det kan også være selvvalgt, de vil så arbejde videre med de røde opgaver. I de fleste opgaver, der vil det være bygget ovenpå en stilisering, hvor man kan starte med etteren, og så arbejder man videre med de andre. De tager typisk udgangspunkt i, at man skal have lavet den første opgave, før man kan arbejde videre med de næste opgaver. Det kan selvfølgelig være en udfordring i forhold til mængden af tid, der afsættes, men så er det selvfølgelig også der, hvor jeg har sat variationer ind over opgaverne, er der nogen, der vælger en grøn opgave, jamen så kan vi se her i for eksempel Gossip, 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 at jeg har lavet nogle forslag til variationer, som så kan udligne den tidsforskel, der er, hvis der er nogen, der vælger at arbejde videre. Yes. Sidst, der vil jeg lige, eller som et andet punkt, der vil jeg ikke gå så meget i dybden, ligesom jeg har gjort med de andre. I må gerne sige til, hvis I gerne vil have, at jeg gør det. Der har jeg lavet nogle opgaver, som egentlig tager udgangspunkt i min egen udfordring. Vi får mere og mere travlt i hverdagen. Øhm, vi kan have pressede skemaer, især hvis man har B-niveau, så er det begrænset med, hvor meget tid man har til at forberede sig. Der er 100 timer til at nå igennem det, man gerne vil. Man skal afvikle 3-4 PBL-forløb, og der er rigtig meget at se til. Så derfor har jeg tænkt, kunne jeg gøre noget for at gøre arbejdet for jer? Og på baggrund af det har jeg forsøgt. Det kan også være, at det er, om det bliver en succes eller ikke en succes, det er ikke så vigtigt, men jeg har i hvert fald forsøgt at give jer et redskab til, hvordan I kan forberede jer til undervisningen. Det vil sige, at det primære arbejde for jer i de her Ready, Set, Go-opgaver, det er at finde en artikel eller andet, øh, andet kvalitativt data, som eleverne kan arbejde med, og så har jeg lavet nogle, øh, man kan godt kalde dem generiske, men så har jeg i hvert fald stiliseret nogle arbejdsspørgsmål, som man kan arbejde med i de fleste opgaver, hvor eleverne så arbejder selv med stoffet, på baggrund af det arbejde, I har lavet øh. Og det, der egentlig er her, det er sådan set, at, øh, at jeg håber at i nogle perioder, hvor I måske ligesom mig også kan være udfordret på tiden, jamen så er det her, hvor jeg kan gå ind og finde en relevant artikel, og så er der på forhånd stillet hvad eleverne kan arbejde med. Det er jo ikke, fordi vi skal gøre hinanden arbejdsløs, men hvis vi kan inspirere hinanden og skabe et eller andet, som man kan bruge stadigvæk på et, med et fagligt udgangspunkt, så kan jeg kun se, at det kan være en fordel. Yes. Allersidst. Nu hedder bogen jo kreative øvelser i international økonomi. Og så kan det jo godt være, at der er nogen, der lige overvejer at tage en pause nu og gå ind og kigge ud af vinduet, og så kigge, hvorfor er der så et tredje ben, som hedder fagfaglige øvelser. Når man udgiver en bog, for mig har det været svært ikke også at få det faglige aspekt med ind i bogen, fordi jeg selv til tider har oplevet at være udfordret på en helt trinvis guide til, hvordan man laver nogle opgaver. Og det er det, jeg prøver at tilbyde her med de fagfaglige opgaver, det er, at jeg forsøger at lave trinvis guides til, hvordan man kan arbejde med store emneområder. Det kan være i form af et skriftligt notat, hvor jeg har forsøgt at stilisere en opgave, der viser, hvordan man kan arbejde med et skriftligt notat i praksis, og hvordan man kan gøre brug af det i undervisningen. Det er jo svært at lave et skriftligt notat i en skriftlig aflevering, hvis man ikke har alle de bilag og de informationer, som man har i den skriftlige eksamen, men vi kan stadigvæk godt træne dele af det, og det er det, jeg forsøger at gøre med et skriftligt notat. Samtidig har jeg også forsøgt, fordi Stuk især har været ude med, at der skal være et øget fokus på bæredygtighed, så har jeg sammen med en kollega, Charlotte Hansen, op fra Aalborg Hans Gymnasie i Turegade, forsøgt at lave et forløb om klimaændringer. Klimaændringerne i vores IA bog tager primært udgangspunkt i økonomiske og administrative indgreb, men der er også på det seneste kommet øget fokus på det her med bæredygtig økonomi. Henrik har det med i sin bog under de samfundsøkonomiske mål med Kate Rasworth omkring donutmodellen. Derfor har vi forsøgt at lave et længere klimaforløb, som faktisk tager udgangspunkt i det her med bæredygtighed. Her kan man vælge at arbejde med opgave 1, opgave 2 eller opgave 3, eller kombinere dem. Det, der kendetegner de her tre opgaver, det er, at opgave 1, der afdækker vi konsekvenserne af klimaforandringer i Danmark med udgangspunkt i kvalitative data fra sætland. Og så laver vi en podcast omkring de her konsekvenser af, hvis vi ikke gør noget her nu. I opgave 2, eller undskyld, i slutningen af opgave 1, inddrager vi noget teori i form af Donart-modellen, og i opgave 2 kigger vi på filmen 2040, som kommer med nogle klimamæssige løsninger i ulandet. Der er rigtig meget fokus på det her med klimamæssige løsninger i u lige nu, fordi de ikke kan tage den samme udvikling, som i landene har gennemgået. Og i opgave 3, der forsøger vi at diskutere os frem til, hvilke løsningsforslag, der kan være på de her opgaver. De sidste tre ting, jeg lige slutter af med, det er, at jeg har forsøgt også at lave en opgave til makroøkonomisk landanalyse, hvor noget af det, jeg vil slutte af med at præsentere for jer i dag, det er nogle cases til det, men hvor man faktisk træner makroøkonomisk landeanalyse. Det er jo helt oplagt, at det er en af de ting, som nogle elever vælger at arbejde med til eksamensprojektet eller til SOP i kombination med afsætning. Derfor har jeg prøvet helt trinvist at lave en guide til, hvordan man kunne lave en fornuftig eller god makroøkonomisk landeanalyse. Jeg har været inde og stilisere, hvad der er fokus på i redegørelsen, analysen og diskussionen, så at eleverne får en trinvis fremgang af, hvordan de kan lave en god makroøkonomisk landeanalyse. Og nu kommer det, som vi måske har haft sat lidt i en beta, eller lidt i en test til opgaven, og det er forsyningsbalancen. Typisk til en skriftlig eksamen i nyere og ældre eksamenssæt har der været meget fokus på forsyningsbalancen, og jeg tror ikke, at det er noget, der ændrer sig her i den kommende tid. Derfor er det vigtigt, at her med behandling af forsyningsbalancen, at jeg har forsøgt trinvist at stilisere, hvad der kunne være vigtigt at komme på for eleverne i den her analyse af det med udregninger og forståelse og teksteksempler. Der kommer mere med tiden, hvis nogen de kan se ideen i det i forhold til udregninger. Det blandt andet det her med udregning af, hvis vi får at vide, at vi skal have nogle tal for 2023, og vi kun har absolute værdier for 2020, jamen så vil jeg også gerne have med i opgaven, hvordan man udregner de her forandringer og finder de reelle værdier i 2023. Yes. Sidst men ikke mindst, fejlslagende nationer. Og jeg tror, jeg er nødt til at stoppe nu, ellers så bruger jeg jo hele tiden på at gennemgå min øh, bog. Men her har jeg fundet noget kvantitative og kvalitative data, som man kan bruge til at arbejde med Daryl Asimoglu og James Robinsons teori om fejlslagende nationer. Ja, det var sådan set gennemgangen af de forskellige øh, øvelser. Og øh, hele alt det her det leder til, at det, jeg gerne vil, det er, at den her bog er en, et supplement til vores kernestof og emneområder i I.Ø., og forsøge at arbejde med aktivering og motivation af eleverne. Det kan godt være, det oplevet, som om, at der er mange større skriftlige opgaver til A-niveau, men hensigten er også, at det gerne skulle kunne bruges på B-niveau. Øh, ja. Og så kunne jeg godt tænke mig at slutte af med, hvad savner I i forhold til opgaver? Er der noget, som I kunne se, man kunne udfolde i sådan en bog som Kreative Øvelser, som jeg kunne arbejde videre med? Har I nogle gode idéer? Har I prøvet i, i bogen i undervisningen? Hvad synes I? Og er der typer af opgaver, som vi savner? Og så det sidste, inden vi slutter af i dag, der vil jeg gerne lige tale om, øh, hvad der er på vej til bogen her, inden den kommer som fysisk bog. Ja, det var sådan set det. Ja, spændende, spændende. Øh, hvad hedder det? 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 er jo blevet en, øh, en meget personlig bog, hvor, hvor man, når man kender dig, så kan man næsten høre dig tale øh, igennem øh, det meste af bogen. Øh, og du har også lagt vægt på, at det skulle være både underholdende og sjovt at have i ø. Øh, og det, det kan man jo kun sympatisere med. Øh, du har en fantastisk skildring af en jubelscene på Amalienborg slotsplads, hvor øh, Mette Frederiksen sammen med kongefamilien øh, bekendtgør, at... Øh, Øh, SU'en for handelsskoleelever eller handelsgymnasieelever bliver, bliver fordoblet, og der er de vildeste jubelscener. Der er nogle morsomme skældringer af den græske øh, premierminister og finansminister, der sidder på stranden og drikker en kold mytos, mens de overvejer, øh, om de skal træde ud af EU eller ej, eller euroen. Mm. Øhm. Og øh, jeg tænker, altså det det, det øh, du formår alligevel at virke seriøst, altså du får taget hul på en masse øh, øh, meget tunge økonomiske emner, selvom finansministeren sidder og drikker mytos på stranden, og Mette Frederiksen står øh, med en tårer i øjenkrogen på, på Amalienborg Slottsplads. Øhm, og øh, ja, jeg synes, øh, jeg synes, det er et frisk pust. Øhm, hvad hedder det? Vi har fået lidt bifald i i chatten, men ikke så mange spørgsmål endnu. <laughs> Hvad hedder det? Så jeg har jeg har et par ting, jeg godt lige vil vende nu, vi er i gang. Nogle gange kan det være svært at få overblik over en ny udgivelse, når ja. man første gang åbner den, som underviser. Øh, og du har forsøgt at, at løse det problem ved selvfølgelig at have nogle sigende titler, men derudover har du forsynet alle opgaverne med emneord. Ja. Så man kan se, at i den her opgave, der, tager vi, der behandler vi den kontinentale velfærdsmodel, eller øh, det økonomiske kredsløb, eller hvad det nu kan være. Ja. Øhm, og det tænker jeg, det er, en, øh, det, det er sådan en, en god krog at have i materialet. Ja. Øhm, så har du lavet de her relativt omfattende lærervejledninger også, eller ja. og lærer øhm, Kan du prøve at sætte et par ord på dem? Meget gerne, Rikke. Øhm, det, jeg primært øh, tænker, der kan være svært, når man udgiver en bog, det er jo, øh, hvilke dele skal være lærerhenvendt og hvilke dele skal være elevhenvendt. Første gang, da vi øh, gik i gang med den her proces om at udgive bogen, der sad vi med det her med, jamen, øh, hvordan med den tid, nu vender jeg tilbage til der med det tidsmæssige aspekt, det er jo fint, at der kommer en eller anden kreativ øvelsesbog, men hvordan får jeg hurtigt et overblik over, hvad jeg kan med den her øvelse her? Og der har vi jo forsøgt at lave sådan nogle et minutters videoer, som kun henvender sig primært til jer som underviser omkring, hvad er det, den her opgave den vil? Hvad er det, vi skal? Sådan til, at I måske i stedet for at skal læse tre sider igennem eller to sider igennem, har en idé om, hvad er det, vi vil med den her. Det er jo så også understøttet af, at hvis I vælger at gå lidt videre i de her emneområder, ligesom at der er nogen, der måske savner noget om handelskrig eller savner noget andet, jamen så det emneområderne kan, det jeg i hvert fald at give en et hurtigt overblik over, hvad det er for nogle økonomiske politikker, teorier, emneområder, der er i spil. Vi har også forsøgt lidt med tidsangivelserne. Og lærertipsene har jo, har jo, den øh, funktion, at de gerne skulle forsøge at lettere gøre arbejdet for jer. Det er jo meget vigtigt at sige her, at jeg, jeg ser jo den her bog som noget, der tager arbejdet fra jeres skuldre og lægger det over til eleverne. Jeg vil jo gerne over til den her induktive undervisning, hvor eleverne selv udforsker og undersøger et problem baseret på teori. Og det er jo sådan det er det faglige tip skal. Det skal klæde jer på til måske at kan træde over i en mere konsulentrolle, hvis vi taler sådan pædagogisk set, mere end det skal være at stå ved tavlen og undervise. Og så er alligevel taksonomisk også at bringe dem op på det diskuterende niveau i de fleste opgaver og give jer noget anden måde at arbejde på. Jeg håber i hvert fald, at man både kan se det som noget, der letter lettere at gøre arbejdet, men også som noget, der fagligt udfordrer eleverne, uden at det hænger dem ud af halsen. Det er det første, jeg tænker. Med hensyn til sproget, så er det jo også en svær balancegang, især på B-niveau, om man har lange opgavetekster eller korte opgavetekster, og hvor meget skal man give af sig selv. Skal der bare komme en køreklar klar opgave, der træner kernestof, fordi det er det, vi har tid til, eller kan vi tage en dyb indånding og måske sige, okay, vi er faktisk vi kan faktisk prøve at tale til eleverne og se, om det fanger dem, hvis der er nogle hashtags, eller hvis der er noget, der taler i deres sprog. Og det er jo her, hvor jeg glæder mig til at se, hvordan I øh, mener, det kan anvendes. Jeg forestiller mig at godt, at man kan have haft noget af det her for som lektier, eller i hvert fald lige afsætter lidt tid til at læse det. Så det er en balancegang, fordi selvfølgelig er det også vigtigt, at man har noget, man bare lige kan gå til. Men der er jo igen det der med, at jeg taler meget, og man har svært ved at, øh, at fange eleverne. Det er det, jeg prøver at gøre med sproget. Og det der med tidsangivelser, det, det er selvfølgelig bare ja, vejledende, det, det kan jo være svært at ramme helt rigtigt Lige med, med det. Jeg ved, at du har flere opgaver på tegnebrættet, men tænker du også, at der kommer andre typer af opgaver? Helt klart andre typer af opgaver. Det vil jo ikke give mening at have øh, 10 opgaver om finanspolitik, og så kan man jo sige, at der måske er en, en del om det nu. Jeg har, øh, de er køreklare opgaver, vi skal lige have lidt tid til at sætte dem ind, men det, der kommer her i den kommende periode, er for eksempel, at der til nogle af de opgaver, hvor der ikke er defineret, igen det her med en helt specifik case, der vil der til makroøkonomisk landanalyse komme to cases, hvor, hvor eleverne får nøgletallene, og dermed har det hele køreklart. Det kan især måske være godt til de perioder, hvor man har lidt mindre tid. Det samme gør sig gældende, hvis vi kigger på... Øh, nu skal jeg lige tænke mig om her. Øh, jo, det samme gør sig gældende for det skriftlige notat, som også er lidt en fluffy opgave, hvor man selv skal ind og vælge et land. Her kommer der også et eksempel på et skriftligt notat. Vi har britisk økonomi skriftlig eksamen i 2021, og der har jeg fundet Italien og lavet et køreklart øh, skriftligt notat, man skal arbejde med, som har nogle af de samme økonomiske udfordringer, som Storbritannien havde i 2021. Derudover så kommer der også et øh, rollespil til de helt dygtige elever, og her kræver det, i hvert fald baseret på det, jeg har haft dialog med andre kollegaer om, et rollespil omkring EU, omkring hvad nu hvis vi fjernede stabilitetspakten? Hvad nu hvis vi fjernede sixpack aftalen Og her bliver der taget udgangspunkt i tre økonomisk forskellige lande i form af Tyskland, Danmark og Grækenland, og så får vi faktisk en SWOT-analyse af deres styrker og svagheder, trusler og muligheder i forhold til at gå ind til et møde, hvor man skal aftale en økonomisk politik. Der kommer også en ny TikTok-trend, som er blevet modtaget godt af de lærere, der har prøvet den. Jeg har haft delt nogle af mine opgaver med nogle kollegaer og også nogle elever. Og her kommer der en ny TikTok-trend, som kommer til at tage udgangspunkt i... Jeg er jo nok ikke afsløre for meget, men det er i hvert fald baseret på året, der gik, eller emneområdet, der gik. Sidst men ikke mindst har jeg lavet en hel dimension af VoxPop-opgaver. VoxPop kender I fra øh, tv-nyhedsudsendelser, altså de her små korte interviews, hvor man på gaden udspørger 3-5 personer om et givet emne. Her har jeg lavet seks små cases, der træner det økonomiske kredsløb og andre områder af I Og sidst men ikke mindst. Så kommer der en chat opgave Der er faktisk to. Jeg har forsøgt at tage en makroøkonomisk landeanalyse, hvor eleverne starter med at lave deres egen analyse, og så skal de i det andet trin fodre øh, af i robotten med, med, med deres økonomiske data, og lade den identificere, undersøge og analysere, hvilke ubalancer der er. Og så sammenflettes opgaven til sidst med en det bedste af det bedste. Hvad kan vi... Hvad, kan jeg stole på det? ai i chat, robotten gør, gav den mig nogle nye perspektiver på min makroøkonomiske landanalyse, og så bliver det en sammenfletning af de to til sidst. Allersidst har jeg også lavet et rollespil, der tager udgangspunkt i vores elskede økonomiske teoretikere. Det vil altså sige, at vi gør brug af ai chat robotten til at indtage et økonomisk standpunkt. Det kunne fx være John Maynard Keynes under, efter øh, Krakket på Wall Street, hvor, at vi, hvor jeg har lavet en, øh, hvad er ordet, det, hedder, en prompt, til eleverne, som gør, at vi kan tale med John Maynard Keynes om, hvordan han vil håndtere forskellige økonomiske scenarier, og faktisk også kan debattere ham over for Milton Friedman. Dem er der mange eksempler på, og her gør vi altså brug af AI i forhold til at sætte den synspunkter på noget op mod, hvad der er sket. Og det fungerer faktisk rigtig godt. Så det er lidt spændt på, hvad I også synes om. Det er, hvad der er på vej, og det er det, der kommer her i den kommende tid. Og ja, Ellers så. Nu hørte jeg, der var lidt rose også. Der må også gerne være ris. Man kan jo altid blive bedre. Den her bog er 100% lavet for at, at håbe på, at det kan skabe øget vidensdeling, og det kan lede til, at I også kan få et smil på læben. Der er ikke en hensigt om at lave en bog, der skal udkonkurrere noget, eller som skal være, øh, der skal være noget, man skal bruge for at være hurtigt færdig. Den er udelukkende brugt for at se, om jeg ikke kan bidrage med noget til jer, som kan gøre jeres hverdag anderledes, sjovere og mere overskuelig. Og det var sådan set det, som ja. jeg sad og tænkte med, med bogen. Ja, ja. Øh. Vi har lige haft en ting i chatten, hvor Jan har spurgt til, hvor den er henne, fordi han ikke har kunne finde den på sydstram.dk. Bogen udkommer desværre først i morgen, men så er den også at finde alle vegne. Og man kan, selvom den ikke er udkommet endnu i dag, så kan man stadigvæk tilgå den og, og se den. På kreativ. Ja. Adressen, jeg har sat uh, et link ind okay. i, i chatten, uh, den hedder kreativ-io.systein.dk. Ja. ja. Uh, jamen, tusind tak for det, Allan. Det var jo en fantastisk uh, guided tur rundt i, uh, i, i det her vildt voksende univers, ja. som, uh, som kreative øvelser til I.Ø. har udviklet sig til. Ja. Og det bliver, det bliver spændende at og, og, og følge med i, hvordan den bliver modtaget øh, ude hos jer undervisere. Og, øh, øh, og så glæder vi os til at tilføje de næste øh, festlige opgaver, du, har, du er kommet, kommet på. Ja. Og så har vi på lidt længere sigt en plan om også at lave en trygt bog. Ja. Så. Ja. ja jamen, jeg tænker, det var det. Og endelig, hvis der er nogen, der har noget... Noget supplement, noget fagfagligt i forhold til øh, bogen, eller nogle tanker om et emne, de godt kunne tænke sig at udfolde lidt kreativt. Øh, nu kan det for eksempel være, at vi har set, at øh, der er nogen, der gerne vil have noget handelskrig eller et andet emne. Jamen, så er det også noget, som jeg er åben for. Der er ikke noget med her med, at, at der er noget, der ikke kan lade sig gøre. Det, der kan lade sig gøre, som I godt kan savne, det kan også være et emneområde, som I gerne vil have foldet mere ud. Jamen, så tager vi et kig på det, og så inspirerer det jo også mig. Så det skal altså gerne være et sted, hvor I kan gå hen, når I gerne vil prøve noget anderledes. Oops. Vi har fået et spørgsmål fra Chris, og gætter på, at det er Chris Bøger Pedersen, som, vi har haft, som har været ekstern redaktør på udgivelsen og har bidraget med mangt og meget godt øh, til at, gøre den til, hvad den er i dag. Chris han efterspørger interaktive nørkleopgaver, som viser det fulde udbytte af e som for eksempel i ø vendespil, i ø kryds og tværs, i ø kausale connectors osv. Altså sådan, lidt, ja sådan til at der i forhold til øh, opgaven ligger noget ind i bogen, som eleverne kan arbejde med, som er i bogen. Øh, og det er jo det der er spændende med kryds og tværs blandt andet, det er jo at det behøver jo ikke at være et, en begrebsafklaring. Kryds mm -hmm. og tværs kan også bruges som en øh, træning af og kausal sammenhæng, hvor man skal stå på mål for det. Ja. Og det er der er helt sikkert også mulighed for at øh, det kan gøre sig gældende i bogen. Øh, øh. De dilemmaopgaver, som, som øh, vi arbejder på og Tilføje nu her. Der, ja. kommer, der har vi en plan om at have nogle nogle interaktive dilemmakort, så man for eksempel kan trække nye dilemmaer. Og vi har nogle planer om at tilføje nogle øh, writing tasks, øh, som er sådan en, en, øh, en et, et hjælpeværktøj til at stilisere skrivning. Lige præcis. Så vi er vi er i gang med at overveje hvordan og hvorledes vi vi kan udbygge det hele lidt. Også med notatapparatet i form til, at man tager opgaven, så eleverne ikke lige skal åbne et Word-dokument eller en PowerPoint, altså at man kan skrive til opgaverne. Det er da også noget, der arbejdes på på sigt. Ja. ja. Og Chris siger thumbs up. Yes, øh, likes this. Ja. <laughs> ja. ja. Jamen, hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg gerne uh, takke for god ro over og den og, og sige tak for i dag. Uh, ja. Og ikke mindst tak til dig, Allan. Det var så lidt. Mm. Og så kan det være, at vi ses derude i undervisningen. Ja. Yeah. Yeah.